Oh my god. 2 main, 1 squeak. 1 main has AVP. Aldrig tage ham squeak først. Han der Jeffs timing er altså alt for god. Han er seriøst OP. Plantet nu. Det er overvejen Ja, der. ribralle. Deploying flashbang. Nice. Okay. Nice, du har den. Ej, jeg kan Tag den ikke roligt. det her. Ild ham. Throwing Og fire. rush. Nice, diffuse. Nord. Defusing the bomb. Tænk på tænk på enhjørninger. Det er vildt! Hvor er du syg? Tag en, godt. Nå. Det er vildt det der. Kan du droppe mig en M4? That was sick. The main I've level for up to date. Damn. Der er Comeback er reload. safe. They might echo now, or not? No. De must not echo sig now. Jeg fik ikke købt nades. Og de var ret vigtige sidst, kan man så sige. Ja, hvis du ikke har haft den der ild, så har du nok ikke klaret det. Nej. Jeg er bange for... Holder du... Nej, det gør det ikke. Perfect. Flashbang. Der er noget bag. Der er noget masse bag. Okay. Fucking luder, der kommer 2 ind snart. 2B. Oh my god, han er OP ham der. Det skal jeg. Er de på B, så